Mit navn er Jakob Lorentzen. Vi er her i Holmens Kirke, hvor jeg til daglig virker som organist. Og jeg er også komponist. Og som komponist har jeg fået en særlig opgave, som knytter sig til Bornholm, hvor jeg stammer fra. Vi fejrer jo befrielsen af Bornholm 5. april 1946. Og i den anledning så er der blevet skrevet udskrevet en konkurrence, og jeg har så fået til opgave at skrive melodi til vinderteksten. Og jeg fik teksten af Helene Høm, og synes, den er fantastisk flot. Utrolig vellykket. Den gennemgår hele besættelsestiden og de følelser, der knytter sig dertil. Og så er den poetisk og i virkeligheden en fantastisk hyldest til Bornholm. Så det var ikke så svært for mig at skrive melodien. Jeg besluttede, den skulle være nem og i ørefaldene, så at alle hurtigt kunne synge med. Prøv at lytte om lidt, når Saga Vokalensemble synger melodien, og prøv selv at synge med. God fornøjelse. Der strax früher frei, am Himmel.